godt lige flytte dig med... Jeg bowler ind. Ja, men så bjuder jag all media välkommen att sätta sig ner så vi kan börja presskonferensen. Så vill jag säga hej och välkommen till er alla som har samlats här idag och ett speciellt välkommen till minister Espen Lunde Larsen som har tagit oss sällskap. Andreas har dessvärre tappat sin röst så det är jag som kommer ge en presentation istället. Nej, jag bara skojar. Andreas har ett ganska strängt program och det har ni också. Så vi börjar med en kort introduktion av Andreas där han presenterar sin mission. Ungefär 10-15 minuter. Sen finns det möjlighet för pressen att ställa frågor innan vi tar vidare till Amalie Borg och det antar jag att ni också ska göra. Så jag håller det kort och låter Andreas själv komma upp och prata. Välkommen hem Andreas. Tack. Tak og velkommen. Jeg vil egentlig gerne starte med at sige tak. Først og fremmest til Ministeriet og Forsknings- og Innovationsstyrelsen, der varetager Danmarks interesser i rummet og som repræsenterer Danmark i ESA-regi. De har støttet op om den her mission og selvfølgelig alle de danske rumaktiviteter. Og så også til Dansk Industri, som har lagt hus til ikke alene til i dag, men til hele udstillingen og alle de forskellige arrangementer, der er sket under selve missionen. Og så også til alle folkene bag projektet Rumrejsen 2015, som har stået for formidlingen. De har gjort et fantastisk stykke arbejde, for vi har nået, tror jeg selv, ud til rigtig, rigtig mange mennesker her i Danmark. Og det var selvfølgelig også et af målene med missionen. Og så til sidst vil jeg også gerne sige tak, en personlig tak til alle de folk, der har bakket op om mig og missionen blandt befolkningen. Jeg har fået rigtig, rigtig mange beskeder, personlige beskeder på forskellige sociale medier, Facebook, Twitter osv. Og især har jeg modtaget rigtig, rigtig mange billeder fra børn, helt ned til 3-4 år. Og det er rigtig, rigtig flotte tegninger af astronauter, rumraketter, planeter, jorden. Og det synes jeg er rigtig, rigtig positivt, at vi har nået ikke alene ud til offentligheden, men også helt ud til de helt små børn. Så det er noget, som har gjort mig rigtig, rigtig glad at se, at børn helt ned til så ung en alder har taget del i den her mission. Så stor tak til alle, der har sendt mig beskeder, og især til børnene, der har sendt mig så flotte tegninger. Første prioritet, hvad man sige, med hensyn til missionen og det, vi laver ombord på rumstationen, det er jo selvfølgelig den naturvidenskabelige forskning. Men personligt mener jeg, at formidlingen er lige så vigtigt, så det giver mig stor glæde at vide, at vi har nået ud til så mange børn og unge. Fordi rumfart er helt, helt unik i dens evne til at inspirere os, og især børn og unge, og ligesom få vores øjne op for, hvor spændende de naturvidenskabelige og tekniske fag er. Så naturvidenskab har jo desværre et ry for at være kedeligt, men jeg kan love for, at de 10 dage, jeg har tilbragt ombord på rumstationen, og den forskning, jeg lavede deroppe, det var langt fra kedeligt. Så forhåbentlig så kan vi bruge den her mission og det arbejde, jeg lavede deroppe, til at øge interessen for de tekniske og naturvidenskabelige fag, og forhåbentlig tiltrække flere børn og unge til de naturvidenskabelige studier. Fordi det, vi har brug for i fremtiden, det er helt klart flere ingeniører og flere forskere. Altså det er utrolig vigtigt for et samfund som Danmark, og hvis vi vil bevare vores velfærdsstat, så bliver det ved hjælp af højteknologiske arbejdspladser, som blandt andet vi finder inden for rumfartsbranchen. Så jeg har været rigtig, rigtig glad for, at vi har nået så langt ud blandt folk og offentligheden.
Men for at vende lidt tilbage til selve missionen og nogle af de naturvidenskabelige forsøg, jeg lavede. Vi fik jo lidt af en udfordring kort før opsendelsen, da vi fik at vide, at flyveturen til rumstationen ville vare ikke kun 6 timer, men 51 timer. Hvilket betød, at mit ophold ombord på rumstationen blev blive forkortet fra 10 dage ned til 8 dage. Men jeg er rigtig stolt over alt den arbejde, som ESA og især folkene nede på Columbus Kontrolcenteret i München, alt det arbejde, de lavede for at finde den mest effektive tidsplan, der gjorde det muligt for mig at fuldføre det fulde videnskabelige program, som vi havde udset til 10 dage, men at vi faktisk fik det lavet på kun 8 dage. Der var nogle eksperimenter, som vi blev nødt til at forkorte lidt, men alle de væsentligste opgaver i hvert et forsøg, dem fuldførte vi. Og det var altså 15 forskellige eksperimenter. Rigtig, rigtig spændende eksperimenter, som vi nåede at afslutte. Det var selvfølgelig en stor ære for mig at få lov til at arbejde ombord på rumstationen. Rumstationen er et rigtig, rigtig unikt laboratorie, og jeg var så heldig at kunne fuldføre flere danske og europæiske forsøg. Jeg vil ikke gå i detaljer omkring alle forsøgene, men måske bare lige nævne nogle af de vigtigste resultater og nogle af de mest spændende ting, jeg nåede at lave. Set med danske øjne, så er et af de måske mest interessante resultater af missionen en kort video, som jeg helt tilfældigt nåede at filme fra Cupola. DTU Space har stået for et eksperiment, der hedder Thor, som er et forstudie til ASIM, et dansk eksperiment, som skal sendes op til rumstationen inden for de næste par år, hvor det skal studere kæmpe lyn, som slår opad i stedet for nedad og ud mod rummet. Og der var jeg så heldig at kunne fange noget, der hedder et blue jet, altså et blåt lyn, som skød op meget, meget hurtigt, 3 gange i træk inden for et sekund eller 2. Noget, som aldrig er blevet observeret før, og det er noget, som jeg ved, forskerne på DTU og DMI, som samarbejdede med DTU, er rigtig, rigtig interesseret i. Min kone hørte jeg sagde, at jeg er en person, som ikke altid viser så store emotioner, men jeg kan sige, da jeg havde filmet det her tordenvejr, det her enorme uvejr fra Cupola, der var jeg godt klar over, at jeg havde fanget et eller andet specielt, selvom jeg ikke vidste præcis, hvad det var. Men jeg styrtede tilbage i Columbus-laboratoriet og downloadede filen på min computer, og da jeg så den, så blev jeg rigtig, rigtig begejstret. Faktisk vild af begejstring. Og jeg fløj så hurtigt af kunden ind til de andre astronauter for at vise dem det, for at spørge dem, om de nogensinde havde set noget lignende. Og det havde de ikke, og de blev lige så vilde, som jeg gjorde, når de så det her blå lyn skyde ud mod rummet. Så det var rigtig, rigtig fantastisk. Jeg havde også mulighed for at arbejde med flere andre danske forsøg, blandt andet noget nyt Bluetooth technology, som Danish Aerospace Company i Odense har udviklet, som forhåbentlig skal gøre det lettere at overvåge astronauterne i fremtiden, mens de motionerer, blandt andet på den motionscykel, som Danish Aerospace også har bygget og leveret til rumstationen. Jeg havde også mulighed for at arbejde med et eksperiment, der hedder Aqua Membrane, igen et dansk forsøg, hvor vi forsøger at bruge en membran, der gennem kemi kan rense vand. Altså den her membran, den lader kun vandmolekyler passere igennem, og det er selvfølgelig noget, som er virkelig vigtigt her på jorden, hvis vi skal rense vand, men det er altså også noget, som kan spille en stor rolle i fremtiden, ikke alene på rumstationen, hvor vi forsøger at genbruge alt vand. Vi plejer at sige, at den kaffe, vi drak i går, det er den samme kaffe, som vi drikker i dag, og den samme kaffe, som vi drikker i morgen. Men det er jo selvfølgelig også noget, som er vigtigt i fremtiden, hvis vi skal for eksempel 3 år til Mars. Der bliver vi nødt til at genbruge så meget som muligt. Men det kræver jo enorme energiressourcer, for eksempel at rense spildevand. Men den her membran kan altså gøre det mere eller mindre uden energi, simpelthen på grund af den kemiske membran, som lader vandmolekyler passere igennem. Fra ESA's synspunkt så var der også 2 meget vigtige eksperimenter, Haptics og Meteoron, hvor jeg havde mulighed for at styre 2 forskellige robotbiler på jorden.
Resultaterne af det her forsøg har gjort, eller betyder, at ESA nu er i førersæde, når det kommer til den teknologi, som vi i fremtiden vil anvende, hvis vi for eksempel skal bygge en base på månen eller på Mars. Det er teknologi, som lader astronauterne arbejde i tæt samarbejde med robotter i opbygningen af sådan en fase, eller opbygningen af sådan en base på månens overflade. Så det er noget, som ESA kan bruge i fremtiden, når vi skal til at diskutere med de andre rumfartsorganisationer, som for eksempel NASA, i diskussionen om, hvad der skal komme efter rumstationen. Vi regner med, at rumstationen fortsætter i hvert fald til 2024, og endda måske til 2028. Men selv hvis den fortsætter til 2028, så er det på tide, at vi nu begynder at kigge på fremtiden. Og her er det altså en teknologi, som sætter ESA og Europa i førersædet. Så det er jo også rigtig, rigtig positivt. Men selvom jeg er kommet tilbage til jorden nu, så fortsætter missionen stadigvæk. Jeg havde håbet på at kunne sætte 2 danske småsatellitter i kredsløb for rumstationen. Af flere forskellige grunde, så lykkedes det ikke, mens jeg var deroppe. Men jeg har fået fortalt, at de nok vil blive sendt i kredsløb i midten af oktober. Det er en småsatellit bygget af studerende fra Aalborg Universitet og en af det danske firma GomSpace. Og der vil jeg selvfølgelig følge dem her tæt på jorden, når de bliver sendt afsted. Jeg er også selv i gang med flere fysiologiske forsøg. Samme dag, som jeg landede i Køln, der fik jeg foretaget en muskelbiopsi, og i de sidste par dage har jeg også fået scannet mine knogler og min hjerne, og det er noget, som vil fortsætte i de næste par uger. Og så selvfølgelig formidlingen, hele den del af missionen vil også fortsætte, i hvert fald gennem de næste 6 måneder, hvis ikke et års tid. Og det er selvfølgelig formidlingen til børn og unge og studerende. Og det er måske en af de vigtigste dele af missionen, der stadigvæk er tilbage. Så selvom jeg er tilbage, så fortsætter altså den her mission på jorden, og jeg ser meget frem til at komme tilbage til Danmark i løbet af de næste, i hvert fald 1,5 års tid, og komme ud til skoler, universiteter og biblioteker og fortælle om missionen og forskningen og alt det spændende arbejde og vigtige arbejde, som vi laver ombord på rumstationen. Ja, spørgsmål? Ja, Michelle Rasmussen, Executive Intelligence Review. Da du holdt din pressekonference i oktober, og jeg spurgte dig, at forberedelse til din rumrejse var i en stigende spænding mellem Rusland på den ene side og USA og Europa på den anden side, hvor du fastslår, at det var meget vigtigt at beholde en videnskabelig og rummæssig samarbejde. Så nu efter du har været i rummet på en Soyuz-raket sammen med en russisk kosmonaut fra Baikonur, hvad siger du om, hvorfor det er vigtigt at beholde samarbejder mellem russiske rumagenturer og ESA og NASA? Jamen altså, det er jo kun gennem samarbejde og hvad man sige, kommunikation, at vi kan løsne nogle af de problemer, som eksisterer. Altså det jeg kan sige, det er, at der er ombord på rumstationen, der er ingen problemer mellem nationaliteterne. Altså vi er mennesker, der drager i rummet sammen for at løse fælles problemer. Og noget af det, som man virkelig, altså noget af det, man, måske det første indtryk, man får, når man kigger på jorden, det er, at det er én jord. Altså du kan ikke se landegrænser fra rummet. Og man får meget hurtigt den fornemmelse af, at det er noget menneskeskabt landegrænser. Altså vi er alle sammen mennesker med de samme drømme, med de samme ønsker og med de samme behov. Og vi lever på den samme planet, så derfor så er det samarbejde, der ligger bag rumstationen, det er så vigtigt. Og jeg tror, i fremtiden bliver det endnu vigtigere, fordi det er virkelig et eksempel på, hvordan vi fælles kan løse problemer. Altså i fremtiden, flere og flere af vores problemer, det vil være på en skala, som gør det nødvendigt for, at vi arbejder på tværs af landegrænser og på tværs af kulturer. Så det er rigtig, rigtig vigtigt, og et godt eksempel på, hvad vi kan opnå, når vi arbejder sammen og samarbejder. Det er
Larsen og Aage Berlingske. Du har beskrevet hjemturen, nedrejsen, som den mest dramatiske del af rejsen, for du havde hørt, at det var sådan en rutsjebanetur, du kunne forvente. Hvordan var det så? Altså var det så den der brændende, intense oplevelse og styrte ned gennem atmosfæren? Levede det op til forventningerne, når man så må sige, og var du egentlig bange overhovedet under nedturen? Altså helt sikkert, det levede op til forventningerne. Altså man må sige, turen kan deles op i flere forskellige faser. Altså den første fase, det er, når man med høj fart, altså tæt på 28.000 km i timen, rammer atmosfæren. Det første, jeg så, det var, at luften omkring kapslen bliver sådan helt lyserød. Og så når varmen starter, og varmeskjoldet, det er bygget eller designet på sådan en måde, at det langsomt brænder af, så ser du alle de her gløder, alt det her ild fare forbi vinduerne. Og det var så, det var kun et par minutter, fordi så kan du ikke længere kigge ud af vinduerne. Altså vinduet i sig selv bliver også brændt, så det bliver sådan helt forbrændt, og du kan ikke længere se ud af vinduet. Og det fortsætter så, mens vi bliver godt og grundigt presset ned i vores sæder. Altså vi fik 4,4 eller 4,5 G i ret lang tid. Det næste fase, det er så, når faldskærmen bliver udløst, og det er virkelig som en meget, meget vild rutsjebanetur. Altså kapslen bliver slynget frem og tilbage, og jeg tror også på et tidspunkt, der grinede jeg højlydt, fordi det var virkelig en kæmpe oplevelse. Efter et par minutter, så bliver kapslen igen stabil, og så sidder man så ellers bare og venter på at ramme jorden. Folkene ombord i helikopterne, de forsøger at fortælle os, hvor højt vi er fra jorden, så vi ligesom har en idé om, hvornår vi rammer, men det er alligevel, vi sidder og venter sådan lidt spændt på at ramme, og så lige pludselig så rammer man jorden. Men det er ikke bare én gang, vi rammer. Altså først bliver de her små raketter fyret af, og der føles det virkelig som om, vi rammer jorden, men så rammer vi så jorden igen, så tipper kapslen over, og så begynder kapslen så at rulle. Så det er, jeg tror, den bedste måde at beskrive det på, det er som et bilsammenstød. Altså, heldigvis er vi så fastspændt i vores sæder, at vi ikke ryger nogen steder hen, men det er landingen er ikke så blød, som man kan forvente, når de kalder det en blød landing, men det var en oplevelse. Astrid Sølberg, TV2. Du har fortalt, at du bliver i Danmark en periode nu, men hvad så bagefter? Er det en tur til månen, eller skal du til Mars? Og hvad er tidshorisonten? Jamen, det ved jeg ikke. Altså lige i fremtiden, så fokuserer jeg stadig på den her mission og alt det arbejde, som skal laves færdigt. Og så fortsætter jeg så som astronaut. Altså som sagt, så fortsætter rumstationen i hvert fald til 2024. Jeg vil gætte på, at den sikkert også fortsætter til 2028. På hvilket tidspunkt rumstationen vil være 30 år gammel, og så er det sikkert et godt tidspunkt at sende den på pension. Og så er spørgsmålet så, om vi skal tilbage til månen eller videre til Mars. Altså det er noget, som stadig bliver diskuteret mellem ESA og NASA og de andre internationale partnere. Men altså personligt, så vil jeg da elske at kunne komme tilbage og arbejde på rumstationen eller længere ud til månen eller Mars. Altså bare det at få lov til at arbejde på rumstationen er en kæmpe oplevelse. Det er virkelig et unikt laboratorium, vi har, hvor vi kan lave rigtig, rigtig spændende forskning. Og der er et helt specielt ånd ombord på astronauterne, mellem astronauterne, ombord på rumstationen, mellem astronauterne i det arbejde, vi laver. Ja. Danmarks Radio. Det lader til, at du har taget alt det her i ret strakt arm og rimelig upåvirket. Nu skal du, når vi slipper dig, jo så ind og møde dronningen. Hvad gør det for sådan en rumviking? Jamen det bliver da helt sikkert spændende, og det er en meget, meget stor ære for mig at blive inviteret derind. Altså jeg var, rigtig, rigtig overrasket, da jeg fik hendes personlige hilsen i lufthavnen i Astana i Kazakhstan. Ja, der er det 2 timer efter jeg var landet. Det var en meget stor overraskelse og en stor ære, så jeg glæder mig selvfølgelig meget til at møde hende. Har du et budskab med til hende, når du kommer derind? Er det noget, du skal have sagt? Ikke, altså, det kommer lidt an på, hvad hun har lyst til at tale om, men jeg kan sagtens bruge timevis på at fortælle om mine oplevelser, fordi der har været så mange. Altså noget af det, som er lidt underligt, det er, at selvom jeg kun blev sendt op for 14 dage siden nu, cirka, så føles det som om, det er meget, meget, meget længere siden. Altså det føles som om, det var måneder siden, fordi der er sket så meget i løbet af de 10 dage, jeg var ombord på rumstationen. Altså der har været så mange oplevelser, at det føles som om, det var meget lang tid siden, jeg blev sendt afsted.
Jamen altså, i dag så, det der er vigtigt for astronauter i dag, det er, vores personlighed og, vores psykologiske stabilitet, kan du kalde det måske. Og der, jo ældre du er, jo mere stabil er du måske. Så derfor så fortsætter astronauterne, vi fortsætter typisk op til slutningen af 50'erne. Min italienske kollega Paolo skal op igen her i 2017. Jeg tror faktisk, han fylder 60 eller 51 år, mens han er på rumstationen, så man kan sagtens fortsætte i mange år som astronaut. Hvad siger din familie til, at du måske gerne vil afsted igen? Jamen altså, lige nu er de jo selvfølgelig glade for, at jeg er tilbage. Og det er jo ikke, fordi jeg bliver sendt afsted inden for de næste par år. Altså, der kommer til at gå flere år, før jeg kommer på min næste mission, så der er lang tid til endnu. Vi har hørt, at det egentlig bare er en politisk beslutning fra Danmark, hvis du skal afsted. Har du fået en indikation fra ESA, om du skal? Nej, altså selvfølgelig, jeg har fået at vide, at ESA ville elske at sende mig afsted igen. Der er kun desværre et begrænset antal opsendelsesmuligheder, og vi har selvfølgelig mange europæiske astronauter, der rigtig, rigtig gerne vil afsted. Men jeg ved, at ESA vil gøre deres bedste for at give mig en mission til. Altså, de har jo alligevel investeret rigtig mange penge og ressourcer i at træne mig. Så jeg tror, hvis lejligheden eller muligheden opstår, så vil de gerne sende mig afsted igen. Og når du kigger tilbage nu, hvad var den allerstørste oplevelse? Jamen, det er svært at sige. Altså, det er meget, meget svært at sige. Noget af det, som jeg synes var rigtig, rigtig fascinerende, det er, hvordan vores hjerner ligesom fungerer. Fordi vi har sådan en idé om, at der er en direkte forbindelse mellem vores sanser, altså for eksempel synet, og så vores opfattelse af virkeligheden. Men det, der faktisk sker, det er, at vores hjerne laver en model af verden. Og hvis den model ikke rigtig passer med for eksempel synet eller de andre sansindtryk, så ændrer hjernen lidt på, hvad der sker. Så noget af det, som jeg synes var rigtig, rigtig spændende, det er, altså hvis du kommer for eksempel svævende ind i et modul på rumstationen langs loftet i stedet for langs gulvet, så kan du slet ikke genkende modulet. Og noget af det, som jeg rigtig godt kunne lide, det var, i stedet for at flyve langs gulvet og for eksempel dreje til højre, så flyve langs højre væg, og så stille mig på kanten af lugen, så det næste modul faktisk gik nedad. Og der var det helt, helt utroligt, hvordan hjernen ændrede modulet til ligesom at være et dybt hul. Og selvom jeg godt vidste, at hvis jeg ligesom trådte ud, at jeg bare ville hænge der og svæve der, så havde jeg alligevel den her fornemmelse af, at jeg ville falde ned i det her hul. Så det var rigtig, rigtig skægt, hvordan ligesom hjernen bliver, hvordan ting ændrer sig, fordi du ser det på en lidt anderledes måde. Nu finns det en fråga kvar, så måste vi avrunda här och fortsätta till Malin Borg. Du inte har fått en fråga ännu. Jeg kunne godt tænke mig at høre, hvilken betydning tror du, at dine rumrejser, de forsøg, du har lavet, vil få for dansk rumforskning? Altså, jeg håber, at jeg har skabt lidt mere opmærksomhed omkring industrien, rumfartsindustrien i Danmark, og skabt lidt mere interesse blandt børn og unge. Altså, vi har helt sikkert nogle firmaer, der virkelig kan noget specielt på forskellige nøgleområder, og som laver rigtig, rigtig interessant, ikke alene forskning, men også arbejde. Og jeg tror, der er mange i Danmark, som vil være overrasket, hvis de finder ud af, altså for eksempel, at DTU Space leverer nogle af de bedste stjernekameraer, som for eksempel NASA bruger, når de skal sende sonder langt, langt ud i solsystemet, altså ud til de fjerneste planeter. Altså det er teknologi, som er udviklet og bygget her i Danmark. Då säger vi tack för oss. Vi ses i Amalienborg. Andreas, du får gå däråt. Ja, tak.